helt op ad låret. Hun er varm. Nej, triller han nu? Ja, skal jeg holde ham? Du vil være for alt det der lort. Det han har på ærmet, er det også lort? Nej, det er mos. Nu putter han tæerne ned i det. Det havde han før, han havde lort over det. Nu putter han tæerne ned i det. Hold op med tæerne, skal jeg. Ej, nu lugter han. Der lugter ikke. Nu lugter han lort. Nu skal det ikke skide over mig. Jeg sagde jo, jeg kunne mærke noget varmt. Det er jo helt op ad... Nej, se lige op ad låret. Ej, hvor er du klap, Kim. Har du præsteret? Har du præsteret en stor lort? Hvordan skal jeg for det? Forskellige kriser her. Nej, hvor det stinker nu. Nu kommer lugten. Det lugter da ikke. Det er jo netop... Jeg kunne ikke lugte. Jeg kan lugte nu. Okay, nu kan jeg lugte. Derfor skal man aldrig få børn. Lige spist. Åh oh, nej, men er det du skal jo have handsker med. Der er ikke noget papir. Yay! Yeah. Det er helt naturligt med afføring, Kim. Okay, på min trøje. Lige der. Filmer du? Ja. Hvor er det der på min trøje? Okay, vi slår op. Nu slår vi op. Der er lort på min trøje. Måske ikke Carlo hjælpe. Jeg synes, det er lidt kritisk. Altså, Carlo, du er jo ikke til noget som helst. Jeg skal tage det her af først. På lorten på låret. Du skal ikke komme af. Hvad med lorten på mig? Og selvfølgelig det vigtigste sted, lorten på dig. Det var det eddermænd, der klamt. Kom her, så holder jeg benene. Det gode var, at jeg ikke fik lort på fingeren, jeg skulle have tåret. Du skal jo gå rundt med sådan nogle indgangshandsker. Hvordan er der kommet lort her på lort? Han er helt stolt, prøv at se ham. Kan du strække benet ud, for han har lort op i knæhasen? Oh, hvor er du god, Geo. Ej, det er helt gult og ildelugtende. Yeah. Ja, hvad har du lavet? Måske var det, da Carlo holdt ham, og han fik dødsangst. Og han tømte hele tarmen på en gang. I en stor eksplosion. Ej, eller... Ej, hvor er det ulægt. Det er ikke noget, der er på tøjet af. Hej, Geo. Hvor er det godt, det her. Hej. Var du dygtig, at du sådan kan holde din ene fod selv? Ja. Ja, du er så god. Nej, det lugter værre og værre. Du er til at fokusere på det positive. Det lugter værre og værre. Jeg tror måske, at klud skal smides ud, når det ligger på. Det var da sødt af ham at vente til, vi havde spist. Ja, det synes jeg også var meget pænt. Hvordan skal jeg få det her af? Vi er nødt til at klippe den af næsten. Det der skal jo op over hovedet. Ja, det er det, jeg siger. Hvordan tak? Vi er nødt til at klippe den af. Jeg synes, at vi går og lader ham ligge. Måske skal jeg spørge ham der, om han har en saks. Jeg skal få den her over hovedet, så får han lort ud over det hele. Hvis nu du ruller det. Ruller det. Hvordan skal jeg rulle det? Sådan at det bliver rullet ind. I sig selv? Ja. I sig selv. Ej, hvor er det ulækkert. Okay. Det her, det er virkelig moderlig kærlighed. Ej. Din mor elsker dig, Geo. Ja. Hvordan? Hun elsker dig virkelig. Så skal han nu sidde op. Men han har det der ikke. Jeg kan holde ham stående. Okay. Ej, hvor er du ulækker, Geo. Ej, hvor er du klam. Yeah. Så, rolig. Skal jeg holde ham? Ja, så hold ham